I begyndelsen af marts måned vil Ishøjs borgere modtage et ca. 25 sider tykt hæfte med spørgsmål, der vedrører forholdene i Ishøj Kommune. Borgerundersøgelsens resultat vil indgå i planlægningsarbejdet med en ny kommunalplan. Vi har spurgt borgmester Per Madsen om, hvad en kommunalplan egentlig er. Ja, vi har jo en planlovgivning i Danmark, som kom til i begyndelsen af 70'erne. Og den indebærer, at vi med passende mellemrum, så skal vi revidere planlægningen i kommunen, og det gælder alle forhold, som kommunen administrerer og har med at gøre. Men det, man sædvanligvis lægger mest mærke til, det er selvfølgelig de fysiske rammer. Men dernæst kommer alle de andre ting inden for både det sociale område, det kulturelle område osv. Og vi øh, må jo sige, at i en kommune som vores, der er etableret på basis af en lovgivning fra 17. maj 1961 med en kontant udbygning og en meget fin planlægning fra starten. Der er vi jo nu i den situation, at vi har brug for at få mere plads og kunne gøre nye tiltag vi er jo underlagt fingerplanen, som kom lige efter sidste krig i det er 47, 46, 47. Og det betyder, at vi er særdeles meget interesseret i, at borgerne i Ishøj hjælper byrådet med at få så god en kommuneplan som muligt. Denne kommuneplan skal nemlig danne baggrund for fremtiden og de udfoldelsesmuligheder, vi har som kommune vi har altid haft det sådan ved vores kommuneplanlægning at folk kunne komme og hente materiale og kunne give deres bidrag. Nu laver vi en stor undersøgelse i kommunen øh, hvor vi spørger alle der er fra 14 og op efter 99, hvis den ældste eller 100 det omkring og øh, om deres tanker og idéer. Og derfor har vi udformet et, et schema, som består af et hæfte, hvor man kan krydse af på en masse spørgsmål, men hvor også hvor man kan tilføre sin egen mening omkring tingene. Og vi forventer en virkelig god tilbagemelding. Vi har gode erfaringer med at spørge borgerne om deres meninger. Det har vi jo blandt andet set i forbindelse med programvælgningen til vores tv, og det indgår selvfølgelig også i det her. Hvordan får borgerne rent praktisk mulighed for at deltage i undersøgelsen? Er det noget med, at kommunen sender skemaer ud til folk, som de så skal returnere, eller skal man op på Rådhuset for at, at hente skemaerne? Altså, når vi taler om øh, den deciderede øh, kommuneplan, så kan man hente den på, på Rådhuset. Men øh, den mere forbrugerundersøgelsen af kommunen, den bliver tilsendt. Ligesom vi hidtil har tilsendt det ud til familierne, når vi lavede tv-undersøgelse for programmer. Og så er der mulighed for at sende det tilbage, og der bliver portoen så betalt af kommunen, af vores fællesskab.